Når du opretter en ny præsentation, baseres den automatisk på en skabelon. Du kan også selv oprette præsentationer, som du laver om til skabeloner, og således bliver nemme at genbruge. Jeg har her lavet en præsentation, som jeg gerne vil gemme som en skabelon, så jeg kan bruge den til andre præsentationer fremover. Først sletter jeg den tekst og de slides, som jeg ikke vil bruge igen. Så skifter jeg til fanen filer og vælger gem som. I første omgang vælger jeg en vilkårlig mappe til præsentationen. Så navngiver jeg præsentationen. Og til sidst klikker jeg på pilen ud for filtype og vælger PowerPoint skabelon i listen. Som du kan se, skifter PowerPoint nu automatisk til skabelonmappen på min computer. Jeg accepterer valget af mappe og klikker på gem. Nu er præsentationen gemt som en skabelon, og PowerPoint afsluttes. Hvis jeg vil bruge skabelonen igen, åbner jeg igen PowerPoint ved at taste Windows-tast for at skifte til startsiden, begynder at skrive PowerPoint og taster Enter, når PowerPoint 2013 markeres i søgeresultatet. Jeg klikker på Personlig og klikker på den ønskede skabelon. Når jeg klikker på Opret, er jeg klar til at oprette en ny præsentation på baggrund af min skabelon.